Som det yderste lag, når man løber, kan man vælge en skaljakke af en eller anden type. Det vigtigste er sådan set det inderste lag, som er det lag, der ligger tæt mod huden, og som bestemmer komfortniveauet, varmen, svedtransporten osv. Som inderste lag er det en rigtig god idé at vælge produkter med et højt indhold af merinoul. Merinoul er blødt, rart, kan optage en hel del væske uden at føles fugtigt. Og særligt i forhold til overdele, så kan det også bruges flere gange uden at komme til at lugte, fordi ulden har en naturlig bakteriehæmmende egenskab. For at få den optimale svedtransport, så vælger mange, det er blandt jer selv, at løbe i netundertøj. Netundertøj er, som navnet antyder, strikket i net, så der er mange åbne felter. De åbne felter bidrager til en høj grad af varme og svedtransport. Og samtidig er de åbne felter i strikket også det, der gør isoleringen super effektiv. Netstrikket er også det, som gør, at en trøje som den her isolerer super godt. Det, som isolerer i et stykke stof, det er ikke stoffets tykkelse eller materialets tykkelse. Det er de luftlommer, som ligger i materialet. Så en trøje som den her, den fungerer på den måde, at når man har lukket sin jakke, så isolerer den super godt, fordi der er meget stillestående luft. Så snart man åbner sin jakke, så kan luften frit cirkulere omkring kroppen, og den bliver kølet af, og kan dermed på en enkel måde sørge for, at komfortniveauet er helt rigtigt i forhold til den aktivitet, man er ude at lave. Netstrikket undertøj, det er ikke nogen nyhed. Der er flere fabrikanter, som har lavet det igennem mange år. Klima har taget det et skridt videre ved at for det første at lave det i merinoul, som har alle de her fantastiske egenskaber, men samtidig også ved lige at tage konstruktionen en tand op. Netprodukter kan godt have en tendens til at blive sådan lidt uformelige med tiden. Det har Klima rådet bod på ved at indstrikke ribstrik langs siderne her, for at give en høj grad af elasticitet, så produktet sidder tæt til kroppen. Og hvis man løber langt med rygsæk, så kan netprodukter også have den uheldige bivirkning, at man får rigtig irriterede skuldre, når rygsækken trykker ned på nettet. Det har Klima løst ved igen at have ribstrik på toppen her, så man har en rigtig, rigtig høj grad af komfort, uden at gå på kompromis med de svedtransporterende egenskaber i produktet. Vi har naturligvis fuld forståelse for, at det ikke er alle kvinder, der synes, at det her look det er rigtig interessant. Derfor har Klima lavet en udgave til kvinderne med ribstrik foran barmen, sådan at sportsbehåen lige bliver gemt væk, når man smider overdelen. Klimas uldnet er det helt rigtige valg til dig, som løber langt, når det er koldt eller bare dårligt vejr.